Nu. Dags. I dag skal vi spille noget Skywars. Ja, vi kunne altså ikke filme bedre. Sorry. Men vi er ikke pro. Nej, vi er ikke pro til det her. Men vi er guder til Skywars. I går, Bertram. Ja, det er vi. Han er i hvert fald nok den meste. Jeg har spillet det her i snart 3 måneder og har kun haft 200 kills i team. Og vandt 20 gange i det her. Så jeg er gud. Og undskyld, hvis det godt kan være lidt svært at se det. Men så har vi fundet noget trollelololol musik til baggrunden. Jo. Og vi skal have nogle kister. Og så skal vi bare hurtigt ind på midten og tage alle de gode kister. Så ved I, hvad taktikken er i Mega. De er svære. Fire resistance, det er fint. Skal jeg se svært? Se det lige. Jo. Og i din midte, de er allerede gravet ind helt inde på midten. Boom! Boss. Get up the boss. Get up the boss. Get up the boss. Undskyld, hvis det er fucking dårligt film. Jeg fik poison. Hjælp. Skal væk. Kom nu. Jeg har et eller andet liv. Ej, det er dejligt, at man ikke kan fjerne det der. Ej, der er en, der hedder Hypixel Skywars 2. Lol. Lige på. 3 ligner Fire Resistance. Skal jeg stå i det her lave? Hvorfor står du og lave? Fordi jeg har Fire Resistance. Det forsvinder snart. 3 minutter. Nu går du. Det er lidt dumt, det der. De der modstandere, så bliver de jo også skadet, hvis de skal slå mig. Prøv lige kigge, hvor lang tid der er tilbage. Okay. Du kan godt styre lidt længere tid. 2 minutter. 2 minutter. Se. Se. Ja, lige der. Nå, jeg har en Fuck life. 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 Oh my god. Fuck life. Ej, de døde lavaen. GG. GG, din guldske. Ved de, hvor jeg... Nu ved de, hvor jeg er. Sådan der. Der ligger ting dernede. Fuck! End of thy hex! Scheisse. Det skal fandme på record. Og så sender vi... og så tager et klip af det, og så sender det ind til Hypixel. Og sige, der er en flyhacker. Gør det! Bare for, at det ikke skal være snyd. Nu skal jeg lige spille noget, se hvordan jeg spiller team. I stedet for Mega. Og har det her kit, der hedder Guardian, som er et legendarisk kit, som er meget svært at få. Ja, og Peter han er så sindssygt til det, så han fik det. Han er master. Det er derfor, jeg har fået 200 kills herinde. Noget i branden. Svær, sådan. Oh, yeah. Jeg er nødt at få noget armor. Fuck. Sådan. Undskyld, at jeg ikke har noget skin nu. Det er fordi det lækker. Så har jeg ikke rigtig noget skin. Det er derfor. Det. Skilly beans.
Derovre skal vi bare fucking over. Kommer til skellebens. Ej, det var sådan, at man kunne få sådan et, en zombie, der kunne bygge noget ind i blok. Ja, det kunne være nice. Det vil være så nice. Scheisse. Der er så poison på ham. Poison. Det var en gang, så prøvede jeg på at kaste en speed på en af mine modstandere i det der. Og ved du hvad der så der skete? Rip! Ja. Så kastede jeg en speedpotion på til røg, og så løb han. Han vidste ikke, han havde speed, og så løb han bare ud over verden. Nåede du at slå ham? Nej, jeg løb bare slet. For så fik du ikke killet. Og jo, jeg nåede at slå ham, ja. Fik du killet? Vi skal vinde. I går bøsse. Hun er en bøsse. No. Et kill mere. Eller, når du har været død en gang til, så er det sgu min tur. Så bytter vi lige. Nej, for jeg er ikke selv god til at filme. Det er dig, der ved mere om det. 16 sekunder. Kæft, du har det. Hvor længe har du lige haft det der i? Tror jeg ikke mere slave lige. Det er ikke. Det er jeg godt på. Jeg får ikke selv meget jern. Det skulle jeg ikke bruge alligevel. Så skal vi ind på en. Sorry, hvis det er fucking. Jeg har lavet hvad. Speedhex. Fik jeg noget af det? Der var golden apple. Din teammate fik golden apple. Jeg kan eksplodere en dunde nu. Cherish. Eksplodere en dunde, jeg lige. Peter, skynd dig. Nej, jeg kom til at trykke på det forkerte. Oj, Jeg kom til at slå i stedet. rip. Den her gang tager vi armorsmith. Og det er Sidste gang Ja. til min tur, og så slutter vi. Og så slutter vi. Så var han bruger 3 minutter. Så vi kommer til, vi springer, vi klipper lige der, hvor Bertman spiller, fordi han er fucking noob. Så I kun se de gange, hvor vi er gode. Godt Bertram. Ja. Nemlig mega masters til at redigere. Ja. Jeg kan få et Dime! jeg kan få et sharpness 2 svær. Se. Vent da. Jeg er så Så swag. kan jeg gøre sådan her. Eller omvendt. Jeg så får jeg sharpness 2. Scheisse. Prøv lige se det er svært. Lige se det. Se det der er svært der. Fuck lys. Når det her game er slut, så stopper vi. Ja. Peter, så håber jeg bare, du fucker det hele. Håber vi bare, at han fejler så meget. Det skal vi ikke håbe. Jeg håber ikke. Oh my god, Betty! Flot skud. Kill for the win. King of the Wheel, jeg er brun. Jeg har jo fået den her deal hjemme, så det er sharpness 2 svært. Ja, det der sharpness, det er mega godt. Synes jeg. Sharpness, synes jeg er godt. Hvem synes sharpness er god? Skriv. Kommentate. Kotelette. Hold kæft, Peter, de hjælper dig bare. Game Panda. Du skal dø, Game Panda. Nu dør du, Game Panda. Rip Game Panda. Jeg fik killet. Nej! Rip! Nå, men vi ses. Vi ses. Motherfucker. Ej, undskyld. Jeg synes, se mig. Og Peter. Nej. Farvel. Og fjernsynet.